Altså Mikkel, han sidst Valdemar ikke gad at hoppe med ham, der brød han brænder sammen. Det er utrysteligt. Og det er grin. Kænguruen. Ja, han elsker det. Jeg synes, det er sjovt, så god deres motorik er blevet. Kan I ikke vise mig, hvordan er man cirkushest, Mikkel? Kan du ikke prøve at vise, hvordan man løber rundt sådan i manegen? Hvordan man gør det? Kan du løbe med ham, Tobias? Kan du løbe efter? Ja, det er det der. Det er sjovt. Så løber det der. Vilde heste, hva'?